Tony og Jane har paranormal activity i sit 1600-talshus. Jeg, Kirsten Torbjerg, psychic medium, skal hjælpe dem at hitte, hvem det er, som spørger. Let's go to night vision mode. Hørni, det kan have været en varulv, som forsvandt nu. Jeg kender det kærlige humor. Jeg fryser. Kender du kylen? Det er kyselige energier. Det er dæmoner og sådan. Jeg kender någonting her. Någonting for mig til den åbne spisen. Det bor nogen inde i åbne spisen. Kom nærmere med kameraen. Kom nærmere. Kom nærmere, vi skal få kontakt med spørger. Det må komme nærmere. Nej, men for helvede, Rashid. Du må ikke komme så nær. Hvor mange gange skal jeg behøve se det? Nu måste jeg have kontakten igen. Det er en kvinde. Det er en kvinde, som bor i kækkelen. Hvem er du? Sig til mig, hvem du er. Det er din mamma. Men min mamma lever. Det er din mamma, Tony. Nej, hon lever också. Det er din pappa? Nej. Din bror? Nej. Din tvilling? Nej. Det er din kusin? Nej. Bekendts bekendt? Nej. Någon på jobbet? Nej. Nå, men for helvede, op i det med mig. Jeg kender, hvad jeg kender, Tony. Du kan ikke bare stå og sige ni. Hvem er det som er et psychic medium? Det er for helvede jeg, Kirsten Torbjerg. Ikke dig. Det var altså Tonys farfars far, Torbjørn, som spørgte faderen. Han hette inte Torbjörn. Hold kæften nu. Karsten, får du kontakt? Nej, for helvede. Jeg tager en stikkerkremsprøjte.